jeg for et halvt år siden, sådan cirka, startede min YouTube-kanal, der var biler som den her Audi R8. En bil, jeg regnede med at kunne filme efter sådan 3 år. Med rigtig hårdt arbejde og med virkelig at få lavet en god portefølje med masser af videoer og sådan noget. Men her står jeg 6 måneder senere, at jeg lavede min første video med en Audi R8 V10. Og det er ikke bare hvilken som helst Audi R8. Det er nemlig en Audi R8 Rear Wheel Drive. Det vil sige, den famøse Quattro, som alle kender fra Audi, det nok bedste firehjulstræk, der findes på markedet. Ja, det har de simpelthen skrottet og har givet den baghjulstræk. Helt vildt varmt i den her kabine her. Det er bare den. I må på forhånd være mig undskyldt, hvis jeg lyder lidt snottet. Men når man får mulighed for at køre en uddøende race, som den her R8 er, så kan man ikke sige nej. Nu smæk! Ja, altså, jeg beklager, men mig og min kammerat, vi er altså ikke, vi er ikke fra København. Så de her fucking veje her. V10'eren her har kun 540 hestekræfter, og det lyder måske ikke så meget, men når alle kræfterne bliver sendt på bagporterne, så gør det alligevel noget for den måde, du bliver nødt til at kæle for speederen på. Og når du til dagligt er vant til, at man på en Audi R8 har firehjulstræk, så giver det en helt anden dynamik, og det bliver faktisk en helt anden bil at køre i forhold til den R8, som normalt har haft Quattro, som, altså det har jo været tysk og klinisk, altså det har virkelig været, næsten for kedeligt, kan man måske sige. Men det har man helt skrottet med den her R8. Men der blandt andet kigget på for eksempel Lamborghini, der lancerede sin Huracán Technica, og man har kigget på Porsche, som i lang tid har kørt med baghjulstræk. Og Audi har faktisk aldrig rigtig været gode på det her baghjulstræk. Enten har de kørt med firehjulstræk eller forhjulstræk. Audi har nemlig været kendt for at understyre en del med deres firehjulstræk. Men det gør den her i hvert fald ikke. For shit, hvor vil den bare smide porterne. Det er helt vildt, hvor fint du skal være på gassen og komme stille og roligt på. Fordi hvis du ikke er for påpasselig med, hvordan du behersker dig med de her kræfter her, som du har i den her bil her, så ender du ude i grøften. Man kan bare ikke beskrive den lyd. Jeg skal være ærlig at sige, jeg er virkelig målløs. For jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal sige. Det er bare jeg som en 20-årig. Jeg startede den her kanal for et halvt år siden. Mindre end et halvt år siden. Og nu sidder jeg og filmer en Audi R8. En bil, som for mig har betydet utrolig meget fra min barndom og min opvækst, og princippet i, at jeg får lov til at køre sådan en bil her. Jeg er så fucking taknemmelig. Altså helt vildt. Jeg er så taknemmelig. Hej, jeg skal bede om en Big Tasty Bacon menu. Men lad os lige snakke lidt om designet på bilen. Fordi Audi R8 har ikke rigtig ændret sådan udseende over de mange år, den har været her. Man kan sige, at den har fået lidt mere skarpe kanter i forhold til bilen fra 2006, som startede med at være en mere blød bil, med blødere former og lidt af hvert. Nogle af de her meget skarpe kanter kan vi se i blandt andet
LED-lygterne her, som ser altså fucking brutale ud. Altså det er helt vildt. Sort emblem har den fået, og de her hexagon grill her, synes jeg faktisk ser virkelig, virkelig godt ud. Og når man kører her ned ad de her villastræder her, så synes jeg det er... Jeg kan godt mærke, at den er lidt hård. Men lad os tage den i sammenligning med den anden bil, vi kører ved P1 Apex, Lamborghini Huracan, som den deler platform med den her. Så det er da klart, at det er den mere behagelige version af den. Og jeg skal være ærlig at sige, at jeg havde taget R8'eren over Huracan, fordi den er så, altså, jo, det ligner sgu da en fucking, altså, den ser så ond ud. Den ser så vanvittigt ond ud, den her bil. Men der er et eller andet stadigvæk underspillet ved dens, at det er en Audi, altså, ja, det er en Audi med en V10'er, men for helvede, hvor er den hurtig, mand. Og nu, lad os lige være ærlige, det er en smule vådt udenfor. Altså, det er fugtigt, og det kan man mærke med den her meget involverende baghjulstræk, som det er. For det bliver bare en mere drivers-fokuseret bil, når den har baghjulstræk. For du kan mærke, at den drejer bedre, du har mere... Altså, du skal virkelig være mere på speederen i forhold til kræfterne, i forhold til, at baghjulene begynder at spinde, i forhold til, at du i svingene lige skal være lidt mere forpasselig med at ikke komme på gassen for tidligt. Bevæger vi os ned ad siden, så får vi først den her linje her, som starter heroppe ved forlygterne og foran fordækket, og bevæger sig hele vejen ned igennem bilen. Og vi bliver hurtigt mindet om, at den her bil her, den er bare utrolig lav. Altså helt vildt lav. Silhouetten her, når du sidder inde i bilen, altså du føler, at du sidder og skraver rumpen på asfalten. Bevæger os lidt ned af bagenden her, så ser vi, og det man lægger mærke til med det samme, det er den her baglygte her. Jeg synes virkelig, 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 den er fed. Og den spiller virkelig ind i det her onde look og virkelig brede look, som bilen har. Så ender bilen ud i sådan en spoiler, som man inde i bilen kan slå op og ned. Og hvis du prøver at komme lidt tættere på her, så kan du se ind imellem her, ind til motoren og til alt det, som bliver rødglødende. Og det er bare en virkelig, virkelig fed bil at kigge på bagfra. Med den her diffuser hernede. Og de her utrolig kæmpe store udstødningsrør, som bare er, altså de er jo gigantiske. Det må jeg bare sige. De er virkelig gigantiske. Og igen har du det her, hvad kan man kalde det, net eller grill, som du har ligesom ude foran med det her hexagonmønster. Men hvor der alligevel er huller til at kunne få noget af al den varme ud fra den vanvittigt fede V10'er. Og når man nu tænker, at det er jo en mega vanvittig sportsbil, og det må da sikkert være helt utilregneligt at komme ind i, og bare generelt være en mega nederen bil for ryggen, så er det her faktisk en bil i forhold til indstillingsmæssigt, lad os sige, i forhold til dens konkurrent og dens, jeg vil nok kalde det storebror. Der er den her indstigning her altså meget bedre end i Huracan, og man opdager hurtigt, at jo, du sidder altså langt nede, men en person som mig, som er rimelig høj, vil jeg faktisk sige, jeg sidder faktisk rigtig godt i den her bil, og kameramand, Sammy, du sidder også rigtig godt i den. Ja. Og du er også lidt en høj mand. Ja. Men opdager hurtigt, at det er bare tysk, klinisk kvalitet at komme ind i sådan en læderkabine. Og det første, man ser på rattet, jamen det er den her start-stop-knap her, som, altså, lad os bare lige... Det bliver man fandme ikke træt af. Det gør man ikke. Og så er R8-logoet her, som vi ser hernede. Over til venstre har du så din Drive Select, altså din modes, hvilke modes du har at køre i. Det kan vi se herovre. Lige nu har vi Auto, Dynamic, Individual og Comfort.
Og selvfølgelig kører vi sgu da i Dynamic for satan da. Så har vi også, når du vælger at køre her, mulighed for at se, jamen, hvad er det egentlig, du laver med din bil. Så herover der har du G-meter, så du kan se, hvilke G du trækker i bilen. Og herover til venstre kan du så se, hvor meget du yder i omdrejninger og ydelse. Og det er sgu meget sjovt lige at sidde og følge lidt med på. Nu kører vi her stille og roligt, og du kan høre den summer deromme. Hvor er det fedt! Hvor er det fucking fedt! Ej, altså jeg kan simpelthen ikke beskrive det. Det er jo en vaskeægte drengedrøm, der går i opfyldelse med det her. Ja, jeg er virkelig målløs. Jeg troede virkelig, jeg havde mere at sige. Men det er bare den forestilling om, at jeg på så kort tid har fået lov til at køre sådan noget her. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre. Altså, det er så vildt. Kigger vi sådan rundt omkring cockpittet, som det her det er, som det jo virkelig føles, altså virkelig driver fokuseret. Så kigger vi herover ved siden af, hvor vi har sædevarme, og de her meget behagelige knapper, som man jo ikke bare kan finde i en normal bil nu til dags. Og det er bare derfor, vi er nødt til at rose biler, hvor reelle knapper, ting virkelig bare spiller ind i følelsen af, hvordan det er at køre bilen. Hvor det virkelig betyder meget, at det er reelle knapper. Det er dejligt at røre ved. Det føles bare, det føles styrt. Det føles klinisk, tysk og dejligt at røre ved. Så har du dit logo herover, som normalt ville have stået Quattro. Så står der så RWD, som står for Rear Wheel Drive. Og det er fordi, at den her bil, som mega atypisk for en Audi sportsbil, kun har bagstræk. Og så har du også Bang & Olufsen lydsystem, men det behøver du ikke i den her bil, fordi du har det, du skal bruge derom bagved med lyd. Det er første stop på dagen, hvor vi, den skal jeg sgu have Benno på. Men det er seriøst bare, de øjne man får med den bil her, det er bare, det er helt vanvittigt. Det er simpelthen bare vanvittigt. Det kan man godt vende sig til. Nu ligger vi her og kører på motorvejen, og det er bare helt stille og roligt, og det er bare en virkelig behagelig bil faktisk at køre i. Men det er det, der er så underspillet ved Audi, fordi Audi laver jo biler til hverdag. Biler til alt muligt. Audi er jo ment som en hverdagsbil, en bil, som skal være underspillet. Men når en anden spiller smart, i sin Porsche eller et eller andet, for helvede, hvor er den fed, mand. Fuck, hvor er det nemt at komme til at køre hurtigt. Shit. Det er virkelig... man skal være en smule på duerne i hvert fald. Jeg kan
altså ikke vende mig til alle de fucking ansigter, der kommer over det hele. Folk, de stiger simpelthen så meget. Og hey, jeg blamer dem virkelig ikke. Men det er bare underligt. Det er så underligt. Og hvis du mangler opmærksomhed som barn, så er det virkelig bare en R8, du skal have. Den her bil giver ikke mening. En V10-motor. 10 cylindre i en bil til hverdag. Den her V10-motor må jo afgjort være en af de bedste motorer, der er lavet. Altså det er motoren, som ligger i, altså startede i Gallardoen og kom så videre over i R8'eren og i Hurricane, er jo nok den motor, som altså Audi er mest kendt for nu jo. Det er den, der har skabt R8'eren til det af i dag. Ja, den startede ud som en V8'er, men du husker jo R8'eren som en V10'er. Den rene lyd, du får, det kan du bare ikke skabe på andre måder. Du kan ikke skabe den her mega rå lyd med turbo. Det kan du ikke. Altså, jeg synes måske også, nu bilen her er original sort. Og jeg må sige, at hvis jeg skulle vælge den selv, så havde jeg også valgt den i sort. For jeg synes bare, den ser så ud i sort. Der skal lyde tusind tak til P1 Epix for at lade mig låne den her Audi R8. Det har været en sand oplevelse, og det er simpelthen noget, folk de må komme ud og prøve. Og det kan du også godt. Audi R8'eren her, det er en bil, du kan komme ud og prøve på banen. Og hvis du måske ikke synes, Audi er det fedeste, så kan du prøve en Lamborghini, en Ferrari, en Porsche GT3 RS eller en Radical, som er sådan en rigtig racerbil til en bane. Hvor du kommer ud på en af banerne i Danmark eller i Sverige for eksempel, og komme ud og prøve sådan en Audi R8. Og link til deres hjemmeside vil være nede i beskrivelsen. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med på videoen. Det er helt vildt overvældende, den support, jeg har fået. Selvom jeg har været lidt slaggy på oplevelserne. Men der har været en masse personlige ting, der lige har gjort, at det var lidt kompliceret. Men ellers, tusind tak for at se med. Jeg håber, vi ses i næste video. Og hvis du gerne vil støtte mig lidt, så må du gerne lige ned og subscribe og give et like og sådan noget. Og alt det der muligt tjavs. Så det er orden. Moin!